allesammen, og velkommen til den her video, som I igen smukt på titlen kan se, hvad bliver. Det bliver en gala makeup tutorial, eller du kan i teorien bruge det her til alt, sådan også fest, eller hvis du skal til et eller andet event, eller whatever. Men jeg tænkte, at jeg vil lave en gala video, fordi at det er blevet spurgt om, også fordi jeg tænkte, at det er snart galasæsonen. Så jeg vil give jer en option, eller noget makeup, I kan bruge til inspiration til jeres gala måske. Jeg ved ikke helt, hvad I synes om det her setup, fordi at jeg dealer lidt med, at mit vindue er lige her. Så der kommer lys ind, og så har jeg sat mit ring light sådan lidt skråt. Så jeg håber sådan lidt, der kommer lys på begge sider. Jeg føler egentlig, at det ser meget sådan nogenlunde jævnt ud, så det håber jeg også, at det er. Men jeg er nu ikke mere snak, så lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Det første, jeg vil anbefale dig at gøre til gala, er selvfølgelig at tage primer på. Og det er selvfølgelig fordi, at primer får din makeup til at holde bedre, og det får din makeup til at se pænere ud. Jeg har ikke min primer med mig lige nu, så jeg tager den ikke på, fordi at det her makeup, det skal også bare af igen lige bagefter. Men helt klart, virkelig tage en primer på, og hvis du, ligesom mig, har problemer med dine porer, så vil jeg anbefale at tage en smoothing primer på. Jeg plejer at bruge min Makeup Forever Pore Minimizing Primer, som jeg er rigtig glad for. Men ellers er der selvfølgelig også mange andre options derude. I dag tænker jeg, at vi skal starte med øjnene, bare for at være sikre på, at vi ikke får noget fallout. Eller hvis vi gør, så kan vi i hvert fald godt redde det igen bagefter. Ja, hvis du skal lægge lidt tungere øjenmakeup, så start med øjnene, synes jeg i hvert fald. Ja, så lad os gøre det nu. Det første, jeg vil gøre med mine øjne, er selvfølgelig at prime dem, og til det bruger jeg bare en concealer, men hvis du har problemer med, at din øjenskygge ikke holder, selvom du bruger concealer, så vil jeg anbefale også at bruge en øjenskyggeprimer nedenunder selvfølgelig. Inden du lægger noget øjenskygge på det, så vil jeg sætte det med puder, eller en, selvfølgelig en mat øjenskygge kan du også bare bruge. Her bruger jeg bare lige min puder. Det sætter ligesom din base, så den ikke rykker sig, og så gør det det lettere at tone andre øjenskygger ovenpå. Til øjenskygge i dag kommer jeg til at bruge min Jaclyn Hill Morphe palette, fordi at den har basically alle farver, og den er virkelig heller ikke særlig dyr overhovedet. Så den kunne jeg i hvert fald personligt godt anbefale dig at investere i, hvis ikke du har den i forvejen. Men ellers kan du selvfølgelig bare bruge, hvad du vil. Du kan også skifte farverne ud og bruge i nogle andre farver, hvis du føler, at de passer bedre til din kjole. Men i dag holder jeg mig i det her sådan guld, lidt halvvarme tema. Så vil jeg prøve at lave sådan et halo eye med noget guldglimmer. Så ja, det kan du selvfølgelig lave i alle farver. Du kan lave det i mere grålige toner, hvis du går med sølvsmykker. Eller du kan lave det i lilla, i blå, i rød, i alt. Og jeg tænker ikke, at jeg viser jer farverne, fordi i teorien, så kan I som sagt bruge alle farver. Men jeg fortæller jer alligevel, hvad det er for en farve, jeg bruger. Så først så går jeg ind med en meget, meget lys brun farve og lægger den i min globelinje løs som en overgang. Og det er igen bare fordi, at hvis du skaber den her overgang, så kommer dine øjenskygger til at se meget mere, hvad kan man sige, udtonet ud. Så derfor er det godt at starte lyst og så gå ind og gøre det med hele mørkere bagefter. Og fordi vi skal lave et halo, så går jeg også ind allerede nu bare for sådan at begynde at bygge det op med overgangsfarven her i det ydre V. Og så tager jeg også lidt på samme børste i det indre af mit øje. Og når du føler, at det sådan er tonet ok ud, så kan du bare lave det samme på den næste øje. Hvis du føler, at du kommer til at trække dine øjenskygge for langt op, kan du altid gå ind med den børste, du brugte til at lægge sådan den matte lyse farve. Og så bare lige gå over kanterne. Så går jeg ind med en lidt mere præcis børste og tager en lidt mørkere brun farve og gør det dybere her i mit outer og mit inner corner og måske også lidt i globen. Og så kan du gå ind med børsten til overgangsfarverne. Og igen skal det samme selvfølgelig gøres på det andet øje også. Så er vi nået til det, der skal på midten af øjenlåget, og jeg tænker at tage en guldfarve. Jeg tager bare den der eneste sådan oprigtige guld, der er i den her Jaclyn palette. Men jeg er sikker på, at du har en guld selv. Okay, den er bare måske lidt mere bronzefarvet. Vi starter med den her, og så går jeg ind med en lysere guld bagefter og lægger den ovenpå. Du kan selvfølgelig bare holde den her, hvis du gerne vil have en lidt mørkere halo, men jeg tænker, at vi godt vil have det lidt lysere på midten af øjenlåget. Jeg går ind med min Modern Renaissance palette fra Anastasia og tager Creamy Vera. Den der guldfarve, der er, fordi den er rigtig lys og super fin, og jeg lægger den på midten af mit øjenlåg. Okay, jeg holder den lige sådan her for nu, så tænker jeg, at vi altid kan komme lidt glimmer på senere. Men nu lad os gå videre til ansigtet. Så har jeg lige fået zoomet lidt ud igen, og nu skal vi bare have lagt noget foundation. Og jeg bruger min absolut yndlings EX1 Invisible Liquid Foundation i farven 0,1. Jeg vil selvfølgelig anbefale dig at bruge din yndlings foundation. Det er også derfor, jeg bruger den her, fordi det er min, og jeg synes, den holder super godt. Den er ikke fuldt dækkeevne, men jeg synes alligevel godt, at man kan bygge den op til sådan en rimelig okay dækkeevne. Så det er helt fint med mig. Så har jeg fået
dækket det meste af mit ansigt. Og nu skal jeg bare lægge concealer under mine øjne. Jeg prøver min L'Oreal concealer, som jeg som sagt overhovedet ikke er særlig vild med. Men jeg er nødt til at have lidt concealer under mine øjne. Concealeren og foundation skal selvfølgelig sættes, så det ikke creaser, og det gør jeg bare med en pudder. Og afhængig af din hudtype, kan du selvfølgelig også bruge forskellige pudre. Jeg kan anbefale til sådan en stor aften, at du måske baker dit ansigt. Men jeg er lidt tør for min bakingpuder. Så lige nu så bruger jeg bare den her, som er lidt for mærk til mig, men det må gå for nu. Og så køber jeg i hvert fald en ny pudder, inden jeg selv skal til gala. Men også selvfølgelig dup din pudder ind, så du ikke rykker rundt på din foundation. Det går jo ikke. Jeg føler også selv, at det sådan sidder pænere i længere tid, hvis du dupper det ind. I stedet for at køre rundt her. Plus hvis du har en pudder med lidt dækkeevne, så dækker den også lidt mere af det. Og jeg tænker lige, at vi skal have lavet øjnene færdige hurtigt, så jeg zoomer lige lidt tættere på igen. Under mine øjne vil jeg gøre nogenlunde det samme, jeg gjorde ovenpå, men jeg starter lige først med at tage resterne på den her børste her og køre dem først i det yderste. Og sådan connecter det lidt med det øjetryk ovenpå. Og så tager jeg lidt i det inderste her. Og så tager jeg lige en børste igen her, som jeg brugte helt i starten, til at tone kanterne ud her, så det bliver rigtig blødt. Og så går jeg ind med den samme guld fra Anastasia-paletten, den der helt lyse guld. Og se, om jeg kan ligge den lidt her i midten. Ikke fordi jeg tror, man kan se den så meget, men jeg gør det tydeligere lige om lidt. Jeg tror også, jeg tager den samme guldfarve her i mit inner corner. Jeg går ind med min Jaclyn Hill palette og tager den allerlyseste farve, der er. Og jeg tror, jeg kommer den her i inner corneret. Fordi jeg er rigtig glad for et meget lyst og bright inner corner. Okay, det vi gør nu, det er, at jeg vil komme lidt glimmer på det her guld her i midten og nedenunder. Du kan selvfølgelig lade være, hvis ikke du vil have glimmer på, men det gør jeg, fordi jeg tænker glimmer, gala. Og jeg bruger min Midnight Cowboy Eyeliner fra Urban Decay. Jeg tager også lidt af den her glimmer og kommer her ned i det midterste. Og så går jeg lige tilbage til ansigtet igen. Så er øjnene sådan overordnet færdige, så nu tænker jeg, at vi skal videre til ansigtet. Jeg tager den her Benefit palette, som jeg basically altid bruger, og så tager jeg min Hoola bronzer. Og fordi at det er gala, så synes jeg godt også, at man kan lægge lidt ekstra af det her på. Også fordi at man skal tage en masse billeder, I ved, og så vil man godt se, du ved, sådan lidt. Jeg elsker i hvert fald, jeg synes det ser super godt ud på billeder. Og have lidt ekstra contour og bronzer på. Også fordi det tit er dæmpet belysning til gala og events og sådan noget, så kan man godt tillade sig at tage lidt ekstra på, hvis man skal kunne se det i mørke. Så jeg trækker det også lidt ned af halsen. Og jeg kører også lige lidt ned på næsen, så den får nogenlunde samme farve. Som sagt, jeg er på det seneste blevet rigtig glad for at lægge highlighter før blush. Så jeg tager min Becca Champagne Pop Highlighter. Fordi at den er seriøst så flot. Og lægger den her på min kindben. Og jeg sparer igen ikke på den, fordi at hvis der er noget, der ser godt ud på billeder og i dæmpet belysning, så er det altså highlighter, to be honest. Plus at når vi kommer blushen ovenpå, så toner den det rigtig pænt ud. Så det er ikke fordi, vi bare får sådan en random stribe her på kinden, fordi det vil vi ikke have. Vi skal også have lidt på næsen, på Amorbuen. Og så gør jeg min yndlingsblushbørste fra NYX. Og tager den her blush, der er i midten fra min Jaclyn Hill palette, og lægger den sådan på mine kinder. Og jeg arbejder den bare godt ind sådan med den her børste over det hele. Mest på siden her og sådan her. Fordi så synes jeg, man får sådan en rigtig pæn, sådan jeg ved ikke, om det er der noget, der hedder diffus blush. Det tror jeg egentlig ser meget godt ud. Så skal det bare sættes for, at det hele smelter sammen og ser godt ud. Plus at det holder så meget længere, så du tager bare en sætningsspray. Jeg kan anbefale den fra Urban Decay, fordi den får virkelig din makeup til at holde hele aftenen. Men lige nu bruger jeg bare en eller anden random en. Og så mens det tørrer ind, så lægger jeg lige mascara og vipper, og så kommer jeg tilbage med læbestift. Så jeg har fået vipper på, og jeg tog bare mine Ardell Wispies på. Jeg ved ikke lige, om den sidder ordentligt fast herinde, men fuck det. Jeg tænkte, jeg ville tage nogle forholdsvis naturlige på, fordi at jeg godt kan lide, at man kan se det her glimmer igennem. Men til læberne, som jeg skal lægge nu, så lægger jeg bare en nude gloss, fordi at det er min personlige yndlings læbe, man kan sige her på. Især hvis jeg har, ja det ved ikke, lidt mere makeup på. Plus at når man sådan er ude hele dagen, hvilket man er til gala, så er det ikke sikkert, at man har mega meget tid til at touche op. Og så synes jeg, en lip gloss sådan fader super pænt, og de er vildt nemme at touche op, lige at gøre det under et spejl, ligesom jeg gør lige nu. Så ja, det her det er det færdige look. Og jeg håber rigtig meget, I kunne lide det. Og hvis I bruger det til jeres eget galler eller lægger det, så husk endelig at sende mig billeder på Instagram eller Snapchat eller whatever. Og så håber jeg bare, I får en fantastisk galler eller hvilket event I nu skal til. Eller bare dag, hvis I bare ser den her video for sjov. Og så ja, giv videoen et like, hvis du kunne lide den.
og skriv en kommentar, hvad du synes, og kom med videoforslag. Og find min offentlige Snapchat, hvis du gør det i forvejen. Den hedder bare AmalieSødYT. Og så abonner selvfølgelig også, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!